En god numse er vigtig for mange kvinder, og fitnesshold med fokus på banen er dukket op flere steder. Her er der fuld gang i holdet Assertag, hvor måsen trænes på livet løs. Ifølge personlig træner og fitnessinstruktør Thijs Bøjsen Møller ligger den gode numse faktisk lige om hjørnet. Det kræver blot, at du kender til tre simple øvelser og er klar til at putte en masse vægt på stangen. Vi tager dem lige fra en ende af. Squat er en effektiv balleøvelse, hvor man skal sørge for at holde sin ryg ret, have et naturligt lændesvej, holde brystet højt og spænde mavemusklerne. Derfra så handler det ligesom bare om at få sat sådan en dyb knæbøjning. Få hoften langt ned mod jorden, holde hovedet relativt op mod loftet stadigvæk. Rejse op og få hoften fuldstændig ud på toppen. I den her form for numseøvelse skal stangen ned og røre gulvet, og derfor skal man huske at have en lille bøjning i knæene. Lige så vigtigt som i squattet er det, at man beskytter sin rygsøjle for skubbet hoften godt langt tilbage. Og når hoften ikke kan komme længere tilbage, at så sætter man gang i sin knæbøjning for at få stangen ned på gulvet. Den her sidste øvelse kræver ikke nær så meget teknik og kan laves mange steder. Du skal bare huske på et par få enkle råd. Hold overkroppen lodret. Træd op, lad det øverste ben blive oppe og træk sig op med det ben, der er oppe, så man får rettet sig fuldstændig ud og kommer ned uden at træde op med det modsatte ben. Deltagerne på Assertag-holdet er glade for de hårde øvelser, der går lige i måsen. Jeg synes, at det var fucking hårdt. Jeg synes virkelig, det var hårdt. Men jeg ved ikke om... det var første gang, vi var afsted, så... Ja, lidt ud af træning måske, men det var virkelig effektivt. Timens høje energi og fokusområde er et hit hos deltagerne. Det er kun en halv time, så det er meget effektiv træning. Og så, hvem vil ikke have en god numse? Store numser får meget opmærksomhed i medierne og kan skabe urealistiske forventninger til, hvordan træning kan få en bagdel til at se ud. Men ekstra træning af bagpartiet er faktisk rigtig vigtigt. Det er motorhuset, det er der rigtig meget af vores eksplosivitet kommer fra, så der er ikke noget skadet ved at træne lidt ekstra baller, selvom man måske ikke helt får Nicki Minaj bagdel. Men hvis du altså følger de her tre simple øvelser et par gange om ugen, kan du alligevel gøre din bagdel til din fordel. Og ende med byens bedste ladeport. Og husk, når enden er god, er alting godt.